Jeg hedder Valeria Richter, og jeg bor på Nørrebro i København. Jamen, det var en tidligere beboer tilbage i sidst 70'erne, start 80'erne, som havde fået lavet badeværelse. Det hele var meget gammelt, og der var rør hen over loftet, og gamle møbler og gamle brune 70'er fliser, og det trængte virkelig til at blive opdateret. Jeg kom ud i Glostrup til bad og fliser ret hurtigt i processen med den her research og inspiration. Og blev meget inspireret og trasket rundt der en halv times tid, og var så heldig at rende ind i en af bad og flisers indretningskonsulenter. Som jeg så fandt ud af, at man simpelthen kunne hyre til at komme med gode idéer til, hvordan det kunne indrettes. Lave en tegning, som entreprenøren kunne bruge senere, og det lød bare perfekt for mig. Den bestående indretning var i og for sig okay. Den arbejdede jeg faktisk videre på, fordi der var ikke rigtig andre muligheder. Men ved jeg så at optimere de produkter, der blev sat ind, gjorde, at der faktisk blev mere open space. Specielt med hensyn til brugsområdet. Der blev lavet en løsning, hvor man kunne klappe dørene ind, så når der ikke blev sat brusebad, så gav det meget mere luft i rummet, i stedet for at der stod et fast bruseområde eller en fast brusekabine. Ikke? Jeg fik anbefalet Ønder Yazar, som har et firma, der hedder EO Tømmer Entreprise. Valerias projekt var jo et typisk københavner badeværelse. Måske lidt værre end som så. Det, jeg plejer at sige til kunderne, det er, I skal bare plads jeres arbejde og gøre det, I bedste, så gør vi det, vi bedste. Så vi tager alt dialog med bad og fliser, og det er både i forhold til leverancer, det er i forhold til eventuelle reklamationer, så kunden bliver egentlig blandet helt udenom den proces. Vi varetager hele processen, uden I mærker noget. Lige i starten, da det var blevet færdigt, så var det jo sådan, at jeg turde næsten ikke gå i gang med at bruge det, fordi det var så fint. Så jeg tænkte, åh nej, nu bliver det jo beskidt. Men selvfølgelig er det der jo, fordi det skal bruges.